du ondt i latterkassen, Jonas? Selvfølgelig. Idiot. Nu står vi så og kigger på en brændende dåse, og det er det Kissemæk Galten 2. Vi skal have noget varmt øl, ligesom jød. Jeg kan så blive som, at klokken er blevet 3.25. Og det er så en lejlighedsbesøg med den her gang. Ikke mig. Idiot. Kom væk. Det er varme for helvede, din idiot. Hvad? Ny ild. Mere varme. Ja. Sprøjt gas på den første, så siger det til det. Fesen parfume. Hvad? En lille fesen parfume, og så kommer du til lightergas bagefter. Endnu en dåse går i døden. Det var så en vellykket prøvesprængning. Igen. Ups. Frost. Og så her ser vi så floden af øl. Eller spild. Spild kan man også kalde det, men hvad fanden, vi var ikke tørstige. Så vi slutter bare herfra. Hej. Stop nu. Jamen her.